Hej, jeg vil gerne lave en video om, hvor jeg maler min papier-mâché-gris. Så ja, det vil jeg gå i gang med. Hvor er min der. Jeg vil starte med at lige male herude. Jeg vil lige starte med at prøve at male sådan her. Det kunne måske være lidt flot, tænkte jeg. Sådan, og så tænkte jeg, at jeg vil også gøre det. Så har jeg en god idé. Så vil jeg gøre sådan her. Så vil jeg lave sådan nogle her ned af siden. Sådan her. Og min mor, hun er ved at male et hjerte lige derovre. Nu viser min mor lige sit hjerte. Det skal med derovre. Se, er det ikke flot? Hun er ved at melde rødt til min storesøster, fordi hun havde nemlig fødselsdag. Hvornår er det, mor? Se, hvornår? Lørdag. Der har min storesøster fødselsdag, så derfor så vil vi give hende det her. Altså hjertet. Ja, det vil min mor. Undskyld, jeg dækker lidt her. Jeg skulle bare lige ramme, det er lidt svært. Det er vi lavet til hende sammen, ikke? Hvad? Det er vi lavet til hende sammen. Ja, det har vi. Hvis jeg lige må sige noget, så kan I godt se, at når man så maler nu, så dækker malingen jo ikke. Ja. Så man kan se avisen igennem, og det er jo ikke så pænt. Så man skal male den flere gange. Ja, det er præcis. Ligesom min far, han har også været maler, og det gør han meget. Eller det har han. Han maler også mange gange væk, inden det bliver færdigt. Ja. Jeg tænkte, jeg tror, jeg vil lave nogle lyn oppe i panden, måske. Det er en lyngris. Det jeg måske også lige skal sige, det er, at man skal bruge akrylfarver, tror jeg. Det er i hvert fald det, vi bruger. Akryl? Ja. Fordi man kan også få sådan en vandfarve. Men det er sådan helt transparent, som det hedder. Det er jo gennemsigtigt, så det skal være sådan en akrylfarve. Eller oliefarve, ikke? Ja. Se, det begyndte at være. Okay, nu er det nok ved at sætte for Zoro. Man laver man en bum bum. Okay. Så laver jeg det bare. Så vender jeg lige grisen om på siden. Rigtig flot, ja. Ja, ikke? Jo, meget. Okay. Så laver jeg lige på siden. Men der er også nogle farver, der dækker bedre end andre farver. Den der guld der, den dækker faktisk meget godt. Ja. Det behøver du ikke at melde på 2 gange, tror jeg ikke. Nej, vel. Det, der kan være en udfordring her, det er jo, at man skal male den ene side, og så vender man den om, og hvordan skal man så lige få malet den anden side? Ja, det er lidt svært. Så enten så kan man sætte den op på noget, så man ser bunden til sidst, eller så skal man vente og lade den ene side tørre, så kan man vende den om. Og det er sådan mig og min mor vil gøre. Okay. Jo. Oj. Ja, den er flot. Så nu tror jeg vil begynde. Jeg tror, jeg vil prøve med blå nu. Mm-hmm. Så vil jeg gøre det her om. Og blå, det er dens nationalfarve, kan man sige. Det er grisens nationalfarve. Ja. Det er Griselands nationalfarve. Ja, der er også en nationalfarve for grise. Det skal du huske om. Min mor er meget gammel. Så er der måske nogen, der sidder og tænker, men når det bliver den her ballon, der er herinde i, men når den springer, følger det hele så ikke sammen. Men det gør det jo selvfølgelig ikke, fordi at... det siger jeg altså også i første afsnit. Nå, har du fortalt det? Jamen det kan være det. Aviserne er jo tørre nu, ikke? Ja, så det sker. Det holder formen. Ja.
Men det kan godt være, at jeg hører et brag på et tidspunkt eller et eller andet. Kan man ikke godt? Nej, det lyder nok snart som en, der slår en eller anden prut. Hvor griner man? Så nu er jeg begyndt på blå. Der starter en lavine, du ikke kan forudse. Starter en lavine, du ikke kan forudse. Og min storesøster fylder 20, så det er ret stort. En rund fødselsdag, som man siger. Det er rigtigt, ja. Faktisk så fyldte hun for juli måned, ikke? Men der var vi alle sammen på sommerferie. Der var ikke nogen, der var hjemme. Vi var i Kroatien. Ja. Og det var mega dejligt. Der var kun 38 grader i skyggen. Ikke? Det var meget varmt. Men det gode, det var, eller jeg hader at gå ind i byen, så derfor så, og min mor, hun er hedetur, fordi hun er rigtig gammel. Synes jeg i hvert fald. Hun er 51, og min far er 57, og jeg er 10. Så du lå ude i vandet hele tiden? Ja, så vi nåede næsten i vandet hele tiden. Og så da vi ikke gjorde det, så var vi oppe på hotellet og spillede Uno eller Olsen eller sådan noget. Eller stod foran ventilationen, eller aircondition, eller den der. Jeg kan sgu ikke lige finde ud af det der. Så det... Ja. Men jeg vil til at slutte af med den her video, fordi jeg tænkte, at jeg gerne vil gøre det mere i afsnit. Så ja. Så jeg laver et nyt afsnit lige med det samme, når jeg lige har lagt den ind på YouTube. Så det går meget hurtigt. Ses!